Nå, kom her. Nu putter jeg igen. Jeg er klar. Bare op og lege med. Så må du tage en ny. Du er der bare op og lege. Tag en bowlingkøjle. Med Jack. Jamen det er der det, du skal komme i, hvis det er. Så bare fuld skrue. Nu skal jeg op og lege med Jack. Nej, du er der meget med Jack. Inden jeg tager en udspring, så tænk lige på, at den nok ikke er så dyb. Ej, han skal nok ikke lide det. Er I klar? Nu skal jeg lege med Jack. Ja, det er dumt. Du kan godt lide ham. Jeg kan godt lide ham. Hent den, Bonne! Ej, jeg tager en bowling. Bonne, det er bedre med en kejl, den kommer op igen. Ja, Bonne! Nej, men for helvede. Du er da ikke den eneste. Kan vi ikke Emilie? Han skal nok sige. Kom så, kom så. Ja, Emilie. Jeg er helt vildt efter at komme i, det er bare i med ham. Den er fucking lille fisk.